Jamen, jeg hedder Alba. Jeg hedder Andreas. Så når vi har lige haft sådan en klub-workshop, hvor at alle de elever, som der havde nogle idéer til nogle klubber, som de godt gad være en del af. For eksempel så er der kommet sådan noget som brætspilsklub og udsmykningsklub, kreaklub, og jeg personligt er tårholder for musicalgruppen. Det er mig og min veninde, som der er sådan lidt nogle musicalnørder. Så det foreslog vi, så vi har tænkt os i år at lave burlesk. Vi havde også et fredagscaféarrangement, som er blevet startet op her igen, hvor vi havde sådan, hvor man var sammen med sine stamklasser, det vil sige, at alle dem fra D-klasserne sad sammen, alle dem fra A-klasserne osv. sad sammen. Og det var super fedt at få lov til ligesom at se, og du går også i D, men du går så bare i 3.D, eller du går i 1.D eller 2.D, og snakke med på tværs af årgangene, fordi det kan godt være lidt svært og lidt nøjere at snakke på tværs af årgangene. Men det synes jeg bliver der åbnet op for, både til fester og arrangementer.